det kunne være tematikker og så videre. Det behøver ikke at være lige så langt ud som det, som regel det skal op med. Men det tog så 2014 ubestridt største sexsymbol, Matthew McConaughey, og så den film, der hedder Mud, som er ny på amerikansk Netflix. Ja. Og jeg så den også i biografen, da den kom frem. Det er Jeff Nichols, der har instrueret den. Han står blandt andet også bag den film, der hedder Take Shelter fra 2011, som er en af mine yndlingsfilm, tror jeg, hen over de sidste 5 år. Fantastisk film med Michael Shannon i hovedet, som jeg anbefaler alle at gå ind og se. Mud her er ikke så god som Take Shelter. På nogen måde. Hvordan kan du tænke? Men den er fantastisk. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg er nok lidt stor, fordi den handler med McConaughey, som handler ikke om 2 unge drenge, som støder på Matthew McConaughey på den her ø i sydstats USA, hvor han ligesom har barrikeret sig